Hej, det er Ben Glinsky, grundlægger og administrerende direktør for LiveGod. I løbet af de sidste 20 år har vi lanceret og drevet nogle af de mest succesfulde produkter og virksomheder i hele network marketing branchen. Vi har hjulpet 100.000vis af mennesker over hele verden med at skabe en ekstra indkomst hjemmefra, udbetalt næsten $1 milliard i provisioner, og det var blevet omtalt overalt der på internettet og i magasiner, aviser og endda på tv. Folk spørger ofte, hvordan vores virksomheder har fået så stor succes, mens tusindvis af andre har fejlet. Svaret er enkelt. Timing, at genkende trends i netværksmarketingbranchen, trends i samfundet, trends i økonomien. Inflationen er højere end nogensinde, benzinpriserne stiger, og det får regningerne til at stige, huslejen og realkreditlånet stiger, og det bliver dyrere at rejse, så folk leder efter måder, hvorpå de kan spare penge, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Derfor står netværksmarketingbranchen ved en vigtig skillevej. Produkterne er blevet mere og mere dyre, så virksomhederne kan udbetale store provisioner og kompensationsplaner. Men med købsvogner, der bevæger sig væk fra dyre produkter i jagten på bedre værdi, passer den model ikke med, hvor branchen er på vej hen. Hvis man ser på nogle af de største virksomheder i netværksmarketingbranchen, som Herbalife, Usana og Nu Skin, er deres omsætning faktisk faldet med op til 20% i forhold til for bare et år siden, mens virksomheder som Walmart og Costco's omsætning er steget med 9% og 12%. Som vores direktør for Network Marketing, Nader Kazan, siger, så er det slut med at sælge overprisprodukter, så nogle til få mennesker, de i toppen i en compensationsplan kan blive rige. Det er derfor, vi har skabt LiveGod. I samarbejde med de fantastiske sundheds- og wellness-eksperter Ryan og Lisa Goodkin, der har vi skabt en serie af kosttilskud af højeste kvalitet, som folk har brug for, og vi gør dem tilgængelige for så meget som 75% mindre, end hvad andre virksomheder tager for produkter af lavere kvalitet. Tag for eksempel vores økologiske superrød, som nok er det bedste produkt til hjertekær sundhed, der nogensinde er skabt. Højere kvalitet med flere antioxidantfyldte ingredienser end selv de bedst sælgende ikke-økologiske superrødbeder og til mindre end den halve pris. Mere vivarme og damp af CBD-olie. Andre virksomheder sælger 500 ml mikrolørs CBD-olie for helt op til $80. Vores er den højeste kvalitet af CBD, der findes, og med 700 boiling for deres højsandelige med CBD, der er 100% stærkere for kun 18 værdødebæsen. Ikke nok med det, men alle vores produkter af højeste kvalitet kommer med en fuld 90-dages pengene tilbage garanti på tomme flasker. Hvis du ikke er helt vild med et af de LiveGod-produkter, du bestiller, skal du bare sende den tomme flaske tilbage, så giver vi dig pengene tilbage. Der stilles ingen spørgsmål. Så hvad betyder alt dette for dig? Udover at have produkter, der næsten sælger sig selv i en virksomhed til at perfekt til at passe de skiftende købsvarer på markedet, giver vi dig alle de værktøjer, systemer, hjemmesider, videoer, træning og alt, hvad du behøver, for at hjælpe dig med at tjene ekstra penge nemmere og hurtigere end nogen anden virksomhed i branchen. Faktisk er den video, du ser lige nu, en del af branchens mest kraftfulde, powerline-drevne markedsføringssystem, der giver dig mulighed for at reservere en gratis midlertidig stilling i vores virksomhed, før du behøver at forpligte dig til noget som helst for at komme i gang. Det betyder, at når du indtaster dit navn og din e-mail på denne side, reserverer vi straks en stilling til dig og viser det alle, der gør det samme efter det, ved at placere dem under dig og Powerline. Hver torsdag aften er sidste frist for at sikre sin plads eller gå glip af den. Alle, der reserverer til dit plads ved at blive medlem af LiveGod for kun nøjkilde for $55 om måneden plus et indgængsgebyr på $40, rykker til toppen af Powerline over alle dem, der venter.
Disse personer placeres derefter i vores hurtigt fyldte 214 tvangsmatrix, før alle personerne under dem i powerline. Så hver person er placeret i matrixen i den højeste tilgængelige position efter deres tilmelder. Ved at være medlem af LiveGood sparer du op til 85% på kosttilskud af højeste kvalitet, som kan holde dig og din familie sunde. Og så hvis du tilfældigvis får nogle mennesker placeret under dig i matrixen, og du tjener et par ekstra Womster dollars om måneden, eller et par ekstra 1.000 om måneden oveni, er det endnu bedre. Og sådan som vores kompensationsplan fungerer, har du potentiale til at tjene over $2,000 om måneden i matrixen, uden nogensinde at skulle tilmelde en eneste person. Og hvis du vælger at dele LiveGoods produkter og muligheder med andre, kan du tjene betydeligt mere. Med vores matchende bonusser fordobler du faktisk dit indtjeningspotentiale, bare ved at tilmelde en person. Med millioner af mennesker, der slutter sig til LiveGood i løbet af de næste 24 måneder, er det eneste